Mit navn er Bo Knudsen, og jeg ved, hvad du mangler. Kender du det, når man ikke er i stand til at skære? Med Idomatic kan du finde ud af at skære alt ud på ingen tid. Og her har vi det så. Idomatic! Nu behøver du ikke at bruge 2 hjernehalvdele mere. Den blev først udviklet til udviklingshæmmede, fordi de kun har halvt så meget hjerne som almindelige personer. Men den er siden blevet meget populær blandt lige præcis almindelige personer. De sylespidse gaffeltænder gør, at du ingen problemer har med at få fat i maden. Med det unikke patenterede greb er du sikret optimal komfort og skridsikkerhed, og det titaniumbelagte knivblad sørger for en høj skærehastighed. Idomatic. Nu skal vores testperson prøve at spise med en almindelig kniv og gaffel. Lad os prøve at se, hvordan det går. Som vi kunne se, så gik det ikke særlig godt. Der er brug for Idomatic. Wow! Før var jeg tit træt og deprimeret, men så prøvede jeg Idomatic, og nu er mit liv meget bedre. Tak, Idomatic. Med Idomatic er mit måltid blevet meget hurtigere, meget nemmere. Jeg bygger 1 hus mere om dagen. Tak, Idomatic. Du har nu set, hvordan Idomatic kan revolutionere din hverdag. Jeg præsenterer nu Cutomatic. Hvis du bestiller Idomatic inden for 2 minutter, så får du Cutomatic med i prisen. Cutomatic vil revolutionere din måde at lave mad på! Vi er nu gået over i vores testlaboratorie for at vise, hvor overlegen Cutomatic er i forhold til en normal brødkniv. Vi har taget vores testperson med, som nu vil teste brødkniv. Så vi kunne se, var det en total fiasko. Men med Cutomatic og dens titaniumbelagte blade har det aldrig været nemmere at skære. Den er så kraftig, at man bliver nødt til at bruge 2 hænder. Vi vil nu vise Cutomatics overlegne skæreevne i forhold til en almindelig kniv. Værsgo. Som vi kunne se, var det ikke nogen succes. Jeg præsenterer nu Cutomatic. Med Cutomatic kan du lave mad til alle på under 2 minutter. Hvis du ringer inden 2 minutter, får du begge vores produkter til den vanvittige pris af 269,95. Køb Cutomatic i dag og mærk forskellen i dit køkken.
en opringning kan revolutionere din hverdag. Optimer din tid i køkkenet med Edomatic og Cutomatic. Færdig nu og ring til 8x8.